Ja, Tina, så kigger vi på din video og dit svømning under vandet. Jeg vil prøve at køre det med lidt slow motion, og samtidig også vil jeg tegne lidt i din film, for at du bedre kan få en forståelse for, hvad der skal laves om. Det er små detaljer, der kræver det her nu, for at det virkelig bliver godt. Alle de store ting, som vi har arbejdet meget med de sidste halvanden måned, det er blevet rigtig, rigtig fint. Nu starter vi videoen. I forhold til dit benspark, så er det blevet meget bedre. Du ligger meget højere i vandet. Og du ligger ikke og arbejder for meget med armene. Det er også benspark nu, der begynder at virke rigtig godt. Som vi snakkede om før også, så det her med catch og armtaget, det er begyndt at komme på. Godt nok så går det lige et stykke tid, for at du får det her catch på. Der er lige et stykke fra overfladen og så nedad, du taber lidt på. Men ellers får du det her lille svej, kan man sige, i dit håndled, som gør, at du får rigtig, rigtig godt fat i vand til at starte med. Når man lige kigger på din høje albue, så taber du lidt den høje albue til sidst. Når man lige kigger her på højre arm, så er den her vej. Den skal helst være lidt omvendt, så din overarm, den overarm går den her vej, og din underarm peger ned mod bunden, kan man sige. Altså hånden peger ned mod bunden, og så kan du trække mod dig selv, får du et større træk. Prøv at tænke på det, når du svømmer. I forhold til din vejrtrækning, som jeg lige har lagt mærke til, så holder du den lidt for lang tid. Nu prøver vi lige at se her. Der trækker du vejret. Så prøv at se, hvor sent du egentlig kommer ned med dit hoved i forhold til den højre arm, der skal til at køre igennem nu. Du starter alt for tidligt med den højre arm. Og det er faktisk fordi, at du ikke får dit hoved tidligt ned. Prøv at se, nu er du startet med højre arm, og dit hoved, eller din mund, trækker faktisk stadigvæk vejret. Du er stadigvæk ikke kommet ned med hovedet endnu. Du er stadigvæk ikke kommet ned med hovedet nu på plads. Du er stadigvæk ikke kommet ned nu. Der kommer du faktisk først ned. Det er afslutningen. Prøv at tage en vejrtrækning, der er lidt kortere hver gang. Så taber du ikke al den fremdrift hver gang. Prøv at se den venstre arm her, hvordan den arbejder. Nu har vi selvfølgelig ikke lige filmen forfra, men du kan godt se det her med, at den her, den går altså ind mod dig selv. Man kan nærmest se det her, den går ind mod dig selv, den venstre arm. Alt for meget i forhold til den anden, og det var også det, vi snakkede om. Prøv at få den til at pege mod dig selv i stedet for, og lidt lige ned, når du trækker igennem. Det giver altså et bedre tryk. Ellers rigtig, rigtig fint.